Mit navn det er Johnny, og min PTSD den har jeg fået efter min udsendelse som soldat. Man kan godt have PTSD'en og være sammen med andre, uden at det gør ondt. Nu har jeg deltaget i PTSD-løb sidste år. Det er stor succes, vil jeg sige. Jeg har sagt, det skal jeg igen. Det, der kommer ind, det hjælper også en som mig og min familie, som er nok dem, der er hårdest ramt. Det PTSD-løbet gør for mig, det er dels at være social med andre, også ligesindede. Det er at kunne være i det med mange mennesker, men også kunne være med til at gøre noget til foreningen, som kan hjælpe mig og pårørende, som har PTSD eller PTSD på livet. Og så holder man sig i god form. Jeg hedder Marlene, og jeg er søster til en eks-soldat, som har fået diagnosen PTSD. Vi deltog i 23 i PTSD-løbet. Jeg husker det som værende en enormt rørende oplevelse faktisk. Da den her gavecheck blev overrakt, de penge, der var blevet samlet ind. Jeg ved, hvor meget det betyder. Også pårørende af alle afskygninger til folk med PTSD. Vi havde både min bror og hans kone, og så var jeg og min datter afsted. I ser helt bestemt også igen i år til arrangementet. Vi glæder os enormt meget til at skal afsted. Og vi glæder os til at se jer til PTSD-løbet både på Sjælland, i Jylland og det virtuelle, hvis det er mere din ting. Og sammen gør vi en forskel.